Halløj så folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forsing, og whoop, fucking whoop, vi skal til at i gang med det her pack-opening. Jeg har ikke så mange penge, så skal vi ikke bare se at komme i gang, og så få brugt nogle af de her FIFA points, jeg også har fået advantighed købt. Så vi starter bare, og jeg regner med at starte med at køre ned her i hvert fald, til vi har været 1000 FIFA points tilbage. Så vi ser, hvordan det går. Kom så. Og det er jo ved at være rimelig skidt, fordi at jeg har snart ikke flere penge, jeg kan putte i det her projekt der. Men til den tid, der må jeg simpelthen bare stoppe med at lave dem her ting. Men vi fik en hvad? Kalunkulu her. Det er noget tysk, ser det ud til jer. Bundesliga. Udmærket. Og 500 coins. Dem siger jeg mange, mange tak til. Den næste her. Kom så. Vi tager en no-look pack. Blå. Wow, virkelig. Virkelig. Oh my god. Okay. Den sidste her for FIFA points for i dag. Lad os se, hvordan det går. Give me some. Seriøst? Wow. Og jep, så prøver vi simpelthen at købe for normale coins her. Se om det hjælper lidt på det. I hvert fald det andet, det var i hvert fald ikke til at, til at regne med dig. Hold da helt op. Reuter. Goalkeeper. Det er for en snøjder her. Åh, det så bare lidt sjovt ud der. Nå, ja. Ellers er der ikke så meget at komme efter. Jo. Yes, folken. Og den sidste pakke for i dag. Lad os se, hvad det bliver. Kom så. Det går ikke så godt. Det gør det sgu ikke. Det er ikke fordi, jeg får så meget, må man sige. Så det blev sgu en lidt kort video i dag, fordi jeg bliver nødt til at spare på det her, hvis vi skal holde det kørende i nogle dage nu. Så der bliver nogle dage, hvor der bliver mange pakker, der bliver nogle dage, hvor der ikke er så mange pakker, og det er der selvfølgelig ikke noget at gøre ved. Men hvis det er sådan, du kan lide at se det her, så giv et lille like og skriv ned i kommentarerne, og så ses vi indtil næste gang, folks. Hej hej.